Er du ung i landbruget og går med drømmen om at købe din egen ejendom for første gang, så er det vigtigt, at du holder fokus på emnet etableringskonto. En etableringskonto er en konto, hvor du kan spare op til købet af din første ejendom eller virksomhed. Der er både tale om landbrugsvirksomhed og erhvervsvirksomhed. Fristen for indskud på etableringskontoen er den 15. maj 2022. Indskuddet kan bestå af minimum 5.000 kroner, eller 60% af din lønindkomst eller lønindtægt. Derefter er der også et maks. Makset lyder på 250.000 kroner. Kontoen den kan bruges til køb selvfølgelig af ejendommen, til køb af afskrivningsberettigede materialer, det vil sige bygninger eller maskiner. Derover kan du faktisk også bruge den til betaling af din løn. Der er en tidsbegrænsning på det med at have en etableringskonto, og den er 4 år. Og i de 4 år kan du gøre brug af det indskud, du har puttet ind på din etableringskonto. Fordelen ved at have en etableringskonto er også, at der er et skattemæssigt fradrag, og det fradrag kan have en god betydning for dig, hvis du har en almindelig lønindtægt ved siden af din virksomhed. Etableringskontoen får du lavet i dit pengeinstitut. Det vil sige, at det er vigtigt, at du siger til dit pengeinstitut, at der ikke er tale om bare oprettelse af en almindelig konto, men det er en konto til brug for en etableringskonto. Når du får oprettet kontoen, kan du gå i gang med indbetaling af dit indskud. Men husk, der er deadline 15. maj 2022.